Der er straffespark. Det bliver i hvert fald dømt til Legia. Josip Bojic, jeg tror, den er god nok. Forseelsen mod Skalakowski, som ikke har set ret meget til, men som har scoret et par gange for dem i turneringen. Lad os prøve at se her. Ja, det opstår simpelthen, fordi Mark Jensen ikke får clearet bolden ordentligt ud foran feltet. Ja, det kan man ikke sige noget til. Han har klart berøring med hans ben, og jamen, det er rigtig, rigtig ærgerligt, fordi Brøndby har spillet en flot første halvleg. Så Holmen, som ender med at lave straffesparket mod nummer 20, Skalakowski. Og det er de hovedmænd, som træner med Lars Høgh. De har det tricks. Ja, de har brug for en god redning nu. Nummer 8, Ivanski, som er klar til at tage straffesparket for Legia Warszawa. Her. Stefan Andersen lidt ud, men kan ikke forhindre en god scoring her. Bestemt ikke fortjent. Død ærgerligt faktisk. Og det bliver 1-0 ved Marseille Ivanski. Ja, og specielt ærgerligt, fordi situationen omkring hjørnesparket var egentlig clearet. Men vi er simpelthen ikke skarpt nok omkring andenbolden, og det koster simpelthen i det her tilfælde. Brøndby som også det gik straffespark mod OB. Der var det Jon Jönsson den her gang, altså en anden svensker, Holmen. Holmen står den første gang, det er rigtig godt. Og så tror jeg, der bliver dømt straffespark. Morten Duncan Rasmussen får straffespark begået helt inde omkring det lille felt. Jeg ved ikke, om han får et skub i ryggen. Nej, jeg er ikke i tvivl om, at han har fat i trøjen på ham. Den polske forsvar. Jeg tror også, at Duncan har fat i hans trøje. Men lad os se i langsomt her. Han har i hvert fald fat i trøjen på ham. Ja, det har Duncan også på ham. Ja, det er ikke... nej, jeg synes ikke, det er et kæmpe straffespark, som præsidenten sagt. Og bringe Farnerud lidt ud af fatning. 25-årige Alexander Farnerud er klar. Og så er det meget, meget sikkert. Udligner til 1-1 for Brøndby, og det er selvfølgelig udover det er noget, der i stedet kommer stor jubel her på Brøndby Stadion blandt de 6-7.000 Brøndby-fans, jamen så er det meget, meget vigtigt. Og det er endnu vigtigere, at de kommer op nu og får en scoring yderligere. Ja, og det er meget fortjent også, altså. At der så skulle den største